Can I say what do you call the rest of the Star Wars in Jumping Cast 3? Og det er altså sige, at det vi laver over i Ring 1 nu, det er, at vi laver en banegengang for dem, der ikke løb i første gruppe, samt nummerne op til og med 75.